Ja, det er jo ikke goblinen. Det er Do you ever look at someone and wonder what is going on inside their head? No! Refresh for helvede! Er du fucking autist eller hvad? Er du autist? Jo, den er. Hvad, skal jeg sende dig et billede, eller hvad? Ja, er du dum, eller hvad? Det er jo din egen skyld, at det ikke virker. Der ved det ikke, luk det op og ned. Så gå ind på playeren og ikke hjemmesiden. Der skulle der dobbelt være!